Og goddag og velkommen. Velkommen til Morgen TV. Så klokken som er blevet 12 her. Klokken er 12 middag, og jeg er i Elite Dangerous. Jeg forsøger at komme tilbage til planetsystemet, hvad er der? Det er flot vejr og alt muligt. Det er flot vejr og forår og alt muligt. Men det er bare det så vanlige der, at jeg ingen penge har og alt muligt ting. Hvor skal vi også hen? Hvor skal vi gå hen? Men jeg har jo Mølleåen og Fursøen og det der. Men min mikrofon er på spillet, så jeg optager det her. Jeg tror dog lige, jeg lukker mikrofonen alligevel. Yes, det ser jeg lige på mit video. Yes, I think there's no reason I record this, Dennis. So I'll be back in like 10 minutes. I have to eat this bread and make this video. So I just take my microphone off. There's no reason I record that. Så mikrofonen er igen her. Det skal man altså lige huske. Hvis man er gamer eller noget, og YouTube gamer, man skal altså lige huske, hvornår mikrofonen er af eller på. Hvis man på telefonen ringer og sådan ting. Og man skal på toilettet og sådan noget. Yes, jeg har lavet sådan en baguette der, men jeg har lavet et andet rod. Jeg kom til at åbne tre pakker baguetter. Så jeg har smidt en ude her, som er ligget der mange dage. Så jo, men jeg har fået åbnet tre forskellige der. Den jeg åbnede i går ligger heroppe, så smidt en ude, der ligger der nu. Og så lå der min satten også en hernede. Hvad skal vi have på? Skal vi ikke bare tage en dejlig... Det ved jeg ikke, hvad jeg skal have. Rejeost. Lad os tage, for du skal også spare lidt på det der pålæg. Vi tager bare to med ost, og så en uden noget. Har vi leverpostej, passer bedst til rugbrød selvfølgelig. Der er rugbrød og spejepøls. Så har mit sand også, italiensk salat, der ikke er åbnet nu. Det er fint nok. Og lidt ost her. Lad os gøre det. Det er vist den 7. dag eller sådan noget. Syvende april, men det er jo stadig koldt. Der er jo stadig frost om natten der. Det er nede med lidt sådan 10 grader. Det er jo minus 1, men det er altså koldt. Jeg har prøvet at ligge og sove som sejlbåd. En enkelt nat, det var 2 dage i starten af april måned. Det er så koldt, det er ligesom ligesom at sove udenfor. Det var ishamrende koldt, og der var jeg også en ung mand på et par 20 år der. Det var en, jeg havde mødt på højskole i Jylland. Det var ham, jeg havde som ven i 20 år. Jeg havde gået og snakket med det der sejlbåd, så det smittede også af på ham, men han fik faktisk både der. Han havde en folkebåd. Han havde en nordisk folkebåd ude i Sydhavnklubberne ude i Sydhavn. Købte sådan en gammel trænordisk folkebåd, men der var altid sådan nogle mærkelige både, han fik fat i. Han fik aldrig fat i sådan nogle gode glasfiber. Det gjorde han så til sidst. Han fik købt den store glasfiberbåd, som var velegnet til langfart, og der havde vi sådan mistet mere eller mindre kontakten der. Og der boede han i der. Men han var jo syg og røg hasser på førtidspension. Så jeg tror hele han må opgive der, for det, han kan han heller ikke noget dulesbevis. Han har ikke taget noget dulesbevis, han kan ikke engang sejle båden der. Det var fordi jeg har gået og snakket så mange år der med min drøm der om båd og båd. Jeg har jo været på sejlerhøjskole for 25 år. Jeg er uddannet sejlingsinstruktør, men jeg kan ikke finde ud af at sejle. Fordi jeg var altså to gange om ugen der. Så men jeg har et bevis for, at jeg er uddannet sejlingsinstruktør. Jeg fik bestået den teoretiske navigation til Dulesprøven, fik jeg bestået. Men jeg var så fuld der to gange om ugen, jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke huske, men jeg kan selvfølgelig godt huske en lille smule.
Jeg kan ikke huske, hvordan man navigerer og lægger kurser og sådan noget. Kan jeg jo huske. Jeg har jo bestået den praktiske duelighedsprøve til navigation. Den ligger nok inde i Søfartsstyrelsen på den måde, der, men det er jo 25 år siden. Det er jo ligegyldigt. Hvis jeg ikke kan huske at navigere, så jeg skal jo tage det forfra. Jeg skal tage hele den der duelighedsprøve forfra. Det er derfor, at jeg også er medlem af SejlClub, fordi de har jo en sejlerskoleafdeling, som også underviser navigation om vinteren. Så har de også skolebåde, man kan tage det praktiske sejlads. Og jeg tror som end også, at man har adgang til de både som er medlem af klubben og medlem af... Jeg tror, man kan komme med ud og sejle på de skolebåde, hvis der er plads. Hvis man ikke har, så plus, så kan man medlem af en sejlklub. Så kan man jo sætte et stykke papir op, at man søger gæsteplads. Der er jo tit, der er også nogle kapsalæser og sådan noget i klubben. Så kan man søge nogle af de andre sejlere, mangler en mand på båden og sådan noget. Men nu er det altså ikke kapsalæser, så jeg gider ikke at sidde. Jeg er ikke kapsejler. Det har jeg aldrig interesseret mig. Jeg gider ikke at sidde og hive de der sejl der. Skrimme og sådan noget. Det siger mig ikke så meget der. Jeg vil hellere, at jeg er hyggesejler, jeg er tursejler. Eller det var det i hvert fald min plan at blive, at være tursejler, langtursejler. Sådan en, der bor på deres båd og så er der langt. Ikke sådan en, der kapter sidder og hiver i sejlene der og putter alt af på tingene ud. Nej, som sagt, kapsalæser skal båden være så let som muligt, så de ripper jo hele båden for alting, alt komfort. I de der kapsalæsbåde er der jo ingenting i der. De vil helst bare have helt tom skrov og så master sejl på. Men som tursejler vil man jo gerne have komfort og køkken og imod ting. Yes. Men det blev jo ikke, det skulle jeg have gjort for mange år siden også, allerede inden da min økonomi er brudt sammen, ja. Så, men nu bliver jeg jo bare ældre, ældre, ældre. Yes, det er jo derfor, jeg ikke dropper mit, det er derfor, jeg ikke dropper mit medlemskab af en sejlklub, men det er, min økonomi er jo så lille, at altså, hvis jeg nu får en sejlbåd i København, så kommer det til at koste mig 700 kroner om måneden, mindst. Fordi jeg skal betale måske 700-800 kroner om måneden. Plus forsikring og alt muligt, og vedligehold kommer det til at koste 1000 kroner om måneden. Og vejr i Danmark, jeg plejer normalt med at være mega dårlig. Nu ser hvor koldt det er nu. Det er jo ishoppet nærmest, før man dør af kulde. Hvis du går ned og sover din båd nu her. I april måned, og du ikke har varmet din båd, så dør man jo nærmest af kulde jo. Så der er kun få måneder i Danmark, man kan bruge en båd som maj, juni, juli, august, september. Der er kun 5-6 måneder sådan. Fra nu af sådan i april her nu. Fra påske nu til en gang i efteråret, indtil sne, kuglen kommer igen, ja. Men så er der få dage om året. Der er få dage om året, hvor er der få uger, hvor vejret bare er rigtig lækker. Og de dage, man skal have en båd for. Det er de der lange, lyse, varme sommerdage. For eksempel, man kan tøffe rundt ind i Københavns Havn. Hvis man får et par dage af dem om året, der, jamen så er det jo de penge, man har puttet ud i der. Så man får nogle sommerdage ind i København, man kan tøffe rundt. Inden ved København, ja. Så der er altså ikke nogen tosset idé at købe sådan en stor gummibåd. Nej, man kan få sådan en meget stor gummibåd på 70 kilo, de er sådan 3,60 meter eller sådan noget. Få en stor gummibåd, det kan man altså sejle op langs kysten og sådan noget, langs ude i Øresund. Det er ikke bare sådan en, man sendt sø og sådan noget. Det er sådan en, der kan sejle på rigtige bølger.
skal man også få de helt store på 4,20 m eller sådan noget. De vejer altså 110 kg. Og de der store gummibåde på 70 kilo, der skal man altså, der skal man nok være to personer til at slæbe og flytte sådan en rundt der. Men sådan en gummibåde på 3 meter og 3 meter 20, den vejer omkring 50 kilo. Sådan en med aluminiumsbåd, det skal nok være sådan en der. Og hvis jeg skal have en chance alene til at flytte rundt på sådan en gummibåd og løfte den op og vende den og pakke den sammen alene, skal den altså veje maks 50 kilo. Det er fordi jeg godt vil have sådan en gummibåd med aluminiumsbund, som jeg helst ikke have de der med oppustelig bund. Hvis man hopper ned i sådan en der med nogle gummisko, der sidder sten i og så, så kan det nok punktere. Men skal man nok ikke starte rundt i gummisko og cowboybukser og jakke i sådan en gummibåd, den kan altså godt vælte. Man skal nok have en form fra noget våddragt, som man bruger til sop paddleboard, men man kan godt bare have en mini t-shirt ud over. Du kan da godt bare have sådan en våddragt-agtig ting, ligesom man på sådan en paddleboard. Så har man bare en t-shirt ud over der, sådan en syntetisk t-shirt, så man ser sådan normalt ud, og man kan også have shorts. Man kan godt have et par shorts ud over sin våddragt. Det kan man også godt se på syntetiske shorts der. Nej, ryger man i vandet ind i København til sådan et gummibåd, så skal det helst ikke være med stramme cowboybukser og gummisko og jakke på og sådan. Det er jo ligesom, hvis man ror kajak. Hvis man ror kajak og sådan noget, så skal man have tøj på, der er lavet til, at man kan gro i vandet på et hvert tidspunkt. Man kan jo vælte. Man skal have tøj på også, hvis man ror. De der paddleboards padler man jo heller ikke rundt i gummisko og cowboybukser. Men det møder man folk, der skal lige en tur med gummibåden. De har altså ikke våddragt på og bare tage og sådan noget. De har jo normalt cowboybukser og sko på og sådan noget. Altså man møder folk, der skal med i en gummibåd. De har nok ikke rundt med en våddragt på. Nå, man kan få sådan en smart trækvogn, der kan folde sammen, man bruger på campingpladser. Man får sådan en DC, som man bruger på en campingplads og skal ned og handle ned i byen. Og så kan man, eller skal hente, hvis man har hentet ting på sin bil, så kan man få sådan en foldet ud, sådan en klap sammen trækvogn, der kan vist holde helt, eller næsten helt op til 100 kilo. Jeg har tænkt på, om der kunne ligge en gummibåd på den måde ovenpå, eller bundet fast i sådan en der. Sådan en foldbar trækvogn der, kunne man også godt have en gummibåd, vej 10-15 kilo sådan en. Og det der mærke Outwell, de laver sådan en. Koster vist 1500 eller sådan. Men nu har vi ikke mere tid. Kan I have en god dag også, jeg skal komme.